Der er kilder hos Volkswagen, der mener, at den her ID3 GTX Performance Plus, det er den elektriske efterfølger til en Golf GTI Club Sport. Det er det ikke. Prøv at høre. En Golf GTI trækker på forhjulene. Den er lettere end den her bil, og så siger den en masse lyde, som du er fuldstændig fri for i en elbil som den her. Til gengæld så har Volkswagen nok skabt den mest sportslige GTX i deres lineup. Muligvis også den bedste ID3'er til dato. Den har fået progressiv styretøj, den har fået adaptiv undervogn, så har den fået en mere moderne drivlinjer og batterikonfiguration end de øvrige ID3'er på markedet. Det betyder så, at hvis du kigger i specifikationsarket til den her ID3 GTX Performance Plus med ren baghjulstræk, 326 hestekræfter, så er det stadigvæk den mest nøjsomme med strømmen i hele ID3-line-uppet. Samtidig med, at den har det største batteri, så får du naturligvis også den længste rækkevidde på papiret. Og det vender jeg lige tilbage til. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv bruger, både til huset, men altså også til at lade min bil, og det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den måde, tingene foregår på. Jeg kan bedst beskrive det som ordentlighed, og så er priserne rimelige. Videoen er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted, der er over 250 af dem fordelt over hele landet, med det her grønne E på facaden, så finder du et værksted, der har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med en ny sponsor, som er Midtvest IT i Herning. Midtvest IT specialiserer sig i IT-sikkerhed og telefoni til virksomheder. Via Midtvest IT's website, der kan du tage sådan et gratis og uforpligtende tjek af din virksomheds IT- og telefonløsninger. Så er videoen her også bragt til dig i samarbejde med Keratech, som er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge og dermed komplethjul til elbiler. Husk, at der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Da Volkswagen for faktisk ikke så lang tid siden lancerede deres sportslige GTX-udgave af ID3'eren, så lancerede de den i Danmark i 2 varianter. Der var det, der bare hed en ID3 GTX, og så var der en ID3 GTX Performance. Mest nævneværdige forskel er, at den ene yder 286 heste, det er den almindelige GTX, og så Performance-udgaven har 326 heste. Man får ikke længere mulighed for at vælge mellem de her 2 udgaver. Nu kan man kun få topudstyrsudgaven, som i dag hedder GTX Performance Plus, og den har altså baghjulstræk, 326 heste og en masse andet lir, som jeg nok skal komme ind på i løbet af videoen her. At vælge en GTX'er er en merudgift på 60.000 kroner i forhold til den hidtidige topmodel af en ID3'er, den mere almindelige Max Plus, som den hedder i dag. Den har 77 kWh batteri og en 204 hestes permanent magnetmotor på bagakslen. Det du får ved at give de ekstra 60.000 kroner, det er naturligvis mere performance. Du får den mere moderne APP 550 motor, som normalt i en ID7 for eksempel yder 286 heste. Her der er den så buffet op til 326 heste. Du får også det større batteri, som du kender fra blandt andet en ID Boss i den opdaterede udgave, altså 79 kWh nettokapacitet, 84 kWh bruttokapacitet, 400 volts arkitektur og en koboltholdig kemi. Udover det, så får du også noget andet eksteriør. En af de ting, du får standard, når du vælger en ID3 GTX Performance Plus variant, det er de her fuldstændig fabelagtige IQ lights. Dem må du ikke snyde dig selv for. Noget andet, du får, det er en anden forkufanger, hvor du får de her, skal vi kalde dem honeycombs, hernede foran, meget sportsligt at se på. Og så er der de her ekstra lygter i kofangeren herude i hver side, som hvis du sætter dem sammen, faktisk kunne lave et X. Set fra siden er der også forskel. Blandt andet så har du det her GTX-logo på døren. Det er meget cool, men det jeg synes er det fedeste hen ad siden, det er de her ekstra store skørter, som GTX-udgaven har. Den almindelige ID3 har faktisk også lidt skørter. Her der er de bare lidt større, de er lidt mere buff, lidt mere voldsomme, ligner lidt mere noget, der suger bilen ned mod vejen, selvom det nok mest er for syns skyld. Og så er de i sådan nærmest sådan noget pianolak-sort, altså hvis bilen havde været ren. Bagfra der er der ikke den store forskel fra den almindelige ID3'er. Der er sådan lidt plastik diffuser her ved bagkofangeren, som matcher forkofangeren meget godt. Det sorte tag og den sorte bagklap, det er jo standard, uanset hvilken ID3 du køber. Og så er der lidt mere tonede ruder. Og så er der naturligvis de her 20-tommer hjul, som også kommer standard med, når du vælger en ID3 GTX Performance Plus. Kabinen i ID3 GTX Performance, den har fået god gas også. Blandt andet de her røde syninger, det er noget af det første, man bemærker. Noget andet, det er jo de her mega fede
fuldstøbte sæder, hvor du har GTX-logoet her op under nakkestøtten. Noget af det, som jeg sætter pris på, men som ikke er så GTX-agtige, det er de her sådan lidt morfar-agtige armlæn. De er mega fede at køre med. Jeg sætter stor pris på dem, men kønne, det er de altså ikke, i min optik i hvert fald. Sæderne i det hele taget, super fede. Jeg sidder virkelig godt, men som jeg plejer at sige, ergonomi, det skal du selv ud og tjekke ud. Bilen kommer standard med sædevarme, det kommer standard med massage. Dog ikke lige så god massage som i det 7'eren. Det her, det er nærmere den her lændestøtte, som kan bevæge sig en lille smule. Til gengæld, så har du den her forskydelige pude i sædebunden, som giver variabel støtte af baglåret, og det er altså virkelig en fed ting, når du kører langt. Det sætter jeg stor pris på i hvert fald. Ellers så vil jeg ikke gå ret meget i detaljen i, hvad der ellers er lavet af opgraderinger i den her bil, fordi det er ligesom enhver anden ID3 af de opgraderede udgaver her fra 2024 og frem. Det har jeg lavet en hel video om. Jeg skal nok linke til det her et sted i hjørnet, men blandt andet så kan jeg nævne, at du har fået den nye software. Den her, den kører også 5.0. Samme software, som du blandt andet kender fra ID7'eren, bare på en lidt mindre skærm. Appen fungerer super fint, om den ikke er den mest sofistikerede, men den kan det, du har behov for, og det fungerer. Bag i ID3 GTX'eren, der er det fuldstændig som i hver anden ID3'er. Der er for bilens størrelse super god plads til bagsædepassagerer, som jeg altid plejer at sige. Husk nu selv at tjekke ergonomi. Det kan jeg ikke sidde og udtale mig om på dine vegne, men i forhold til bilens størrelse, så er der rigtig god plads. Du har den her flade bund, den kører jo på en MEB-platform. Du har ingen sædevarme i bag, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt. Og så ser det heller ikke ud til, at der er ambientebelysning i bag, og så er pladskvaliteten altså også ringere bag i, end den er foran, hvilket jeg bare synes virker som sådan en generel nedprioritering af bagsædepassagererne. Men ud over det, super lækkert, de røde syninger fungerer godt. Du har ligesom i en almindelig ID3'er armlænet her med kopholder. Du har også skilemmen her, hvor du også kan køre ned på den lokale pindehandel og fylde op med lægter og lister osv. Jamen i det hele taget, så er det et rigtig lækkert sted at opholde sig. Og så får man jo i bilen her, i og med den her glastag, også det fulde udbytte af glastaget, når man sidder som bagsædepassager. Det er fedt. Og så er der jo et Isofix på 3 sæder i bilen her, og det er fedt. Udover det, så er bagagerummet rigtig fint som i hver anden ID3'er. Bilen kan ikke få et almindeligt anhængertræk, men dog en cykelholder, og så er der heller ikke nogen frunk i ID3 GTX-udgaven. Men alt det der, det tror jeg faktisk, du er ret ligeglad med. Du vil gerne vide, hvordan den her bil kører, og det skal vi finde ud af nu. Så er jeg bag rattet i den her ID3 GTX Performance Plus. Og det helt store spørgsmål, det er, hvordan kører den? Er den lige så underholdende som en Golf GTI Club Sport? Og lad os bare tage det fra en ende af. En elbil kører bare per definition anderledes end en bil med en forbrændingsmotor. I min optik, der er den dybt overlegen. Den har mere greb, den har mere performance, den er mere energieffektiv. What's not to like? Problemet er bare, at en bil som den her, den bliver altså vurderet på nogle helt andre parametre. Når du vælger en Golf GTI Club Sport over en ganske almindelig Golf, jamen så er det fordi, at du gerne vil skulle arbejde med bilen. Du vil gerne enten skulle være meget opmærksom på, hvor din redline på din omdrejningstæller er, eller du vil gerne lytte dig frem til, hvornår gearskiftet er optimalt, hvornår lyder motoren til. Altså du kan nærmest høre på en forbrændingsmotor, hvor den har det bedst momentmæssigt osv. Alle de her ting, det bliver du frataget i en elbil. Og dybest set, så har du i den her bil bare en kvik, baghjulstrukket elbil, som bevares kører skide godt. Bilen her, den har jo forskellige drive modes. Hvis det er sådan, du går ind i de her drive modes, så er der jo øko, der er komfort, der er sport, og der er individual. Og individual, det er nok den bedste måde ligesom at illustrere, hvad du egentlig har at arbejde med i den her bil. Bilen, den har nemlig DCC, det står for Dynamic Chassis Control, det er dybest set adaptiv undervogn. Og selv i den mest komfortable indstilling, der er den stadigvæk noget hårdere end den grå ID3 59 kWh style-udgave, jeg kørte i sidste uge, som bevares kører rigtig fedt. Den kører også på 18 tommer hjul, den her kører på 20 tommer. Når du så sætter den over i den hårdeste indstilling, jamen, så får du en super god vejbeliggenhed. Bilen her har også et progressivt styretøj. Dybest set hvad det er jo, at der er forskellig udveksling på tandstangen. Det jeg bare savner, det er, at den bliver endnu mere pointy, endnu mere direkte, når du så sætter den op i sportslig indstilling for eksempel. Så kan du sætte din drivlinje op. Dybest set så er det bare din speederrespons. Og den er der. Prompte. Det er super fedt. Men der vil jo sidde nogle Tesla-folk derude og sige, det er det også i min Tesla. Og det er det også. Du kan bare tage en Tesla Model 3 Standard Range.
og den vil jo dybest set kun nogenlunde det samme som den her, nogenlunde den samme performance også. Der er en anden ting, vi også lige er nødt til at vende, og det er, at hvis man går ind i indstillingen her omkring ESC-systemet, så kan du vælge, at det skal være enten almindeligt aktivt, eller du kan sætte det i sport. Men selv i sport, der er du stadigvæk pakket ind i bobleplast. Den lader dig slå en lille bit smule mere med røven, men heller ikke mere end det. Og man kan ikke se, der står jo ESC off på den knap der, men hvis man holder den inde eller noget, jamen så forsøger den bare at lave en genvej. Du kan ikke slukke ESC'en. Og ja, du kan godt få den til at slå lidt med røven. Men det er ikke mere end det. Så hvad er min endelige dom over den her bils køreegenskaber? Det her, det er en kvik elbil, ligesom så mange andre elbiler. Men du skal ikke købe den, fordi den er et festfyrværkeri at køre. Elbiler kører anderledes. Men så skulle Volkswagen overveje at lave en Ioniq 5N på den her bil, hvor man bygger den dårligere, hylder forbrændingsmotoren og giver den gearskift, som giver den en sløvere acceleration, men den giver dig muligheden for, at du skal bruge dine sanser anderledes for at få bilen til at køre fedt. Drivlinjen i den her bil, det er jo sat lidt på spidsen faktisk. Drivlinjen fra den opdaterede Volkswagen ID.Buzz, det er samme batteri, man har fået sat i den her bil med et skohorn. 79 kWh batteriet her, som jo selvfølgelig lader lige så godt, som det gør i ID.Buzz'en, det vil sige 10-80% på opgivet 26 minutter. Jeg tester det lige om lidt i den her video. Peaker omkring 185 kW. Og så er der APP 550 motoren, som man også har taget fra ID.Buzz'en. Man har bare tunet den yderligere i den her lille ID.3'er. Og det er så det, der gør, at du altså sådan for alvor får speed og respons masser kan parre af. Et af de få tilvalg, du rent faktisk kan gøre på den her bil. Og det er altså værd at bemærke, at tilvalg på den her bil er der heldigvis ikke ret mange af, fordi når du tager en GTX Performance Plus, så har den stort set all the bells and whistles. De få tilvalg, der er, det er sådan noget som glastaget her, hvor der også er gardin, der kan rulle for. Og det er altså i godsøjne kun 7.500 kroner ekstra. Igen så råber Tesla-folk, jamen det får du standard i en Tesla Model 3. Det er korrekt, men det er en tysker. Jeg synes faktisk, det er billigt. Tilvalgsfarven her, den her røde farve, som står mega godt med det sorte tag og den sorte bagklap. Jeg mener kun, det er 2.500 kroner her i januar 2025. Så det er billigt at sætte krydser i den her bil. Grundprisen på den her bil, det er jo de her omkring 390.000 kroner. Omkring 410.000, det var nok der en ID.3 GTX Performance Plus var endt for mig. Fordi jeg havde valgt Travel Assist. Du har selvfølgelig ikke aktiveret nogle af de her funktioner, hvis man ligger og kører lidt spændende kørsel ud på de små veje. Men når man skal lidt længere, så er Travel Assist fuldstændig genial. Og derfor så havde jeg til hver en tid, hvis jeg havde haft muligheden for at vælge Travel Assist i et folkevognsprodukt, så har jeg altid taget det, fordi det er bare fantastisk, når man kører langt. Og jeg har talt masser af Travel Assist i min forrige video med ID.3'erne. Jeg har talt Travel Assist generelt i rigtig mange andre videoer, så det kommer ikke rigtig meget ind på nu. Men det er nogle af markedets absolut bedste assistenssystemer, der får en bil som den her. Lygterne har jeg også talt masser om i min tidligere video. De her IQ Lights, de er super fede, fantastiske, gør alting rigtigt. Det er nogle af de allerbedste forlygter, du kan få på en moderne bil i øjeblikket. Så der har Harman Kardon-anlægget, der er standard i den her bil. Det er faktisk ikke så ringe. Det er heller ikke helt på højde med, hvis du tager en firehjulstrukket Tesla Model 3, for eksempel Highlanden, så er det federe. Det er det, men Tesla laver nogle af de fedeste lydanlæg overhovedet. Men det her Harman Kardon, det er absolut bedre end standardanlægget. Der er en god stram bund, vokalen står klar, det opfattes til at spille rigtig rent. Men hvis jeg skulle komme med en lille kritik som lydaficionado, jamen så vil jeg sige, at den øvre mellemtone specielt, og det kunne jo være der, hvor man måske lige har lyst til at skrue ekstra højt op i Slash's guitar solo i Sweet Child of Mine eller sådan noget, jamen der mudrer lydbilledet en lille bit smule. Det er ikke så, det ødelægger hele oplevelsen, men der er det, du vil få en bedre oplevelse i for eksempel en firehjulstrukket Tesla Model 3 Highland. Okay, nu til en anden meget, meget vigtig ting i den her video. Det er, at som nævnt, så har jeg jo haft den her bil sideløbende med, at jeg også havde den grå. Jeg har haft dem begge to hen over jul og nytår. Jeg har primært kørt i den grå, mens jeg skulle lave video med den, og det var den forrige video, jeg har lavet et par videoer med, og så har jeg kørt knap så meget i den her, fordi jeg også skulle holde lidt juleferie og så videre. Men det jeg dog bemærkede på de ture, jeg tog i den her, for det var også lidt svært bare at lade den stå, det var jo en fed bil at have stående, det var, at forbruget umiddelbart virkede til at være noget højere i den her, som jo på papiret står til at have det laveste forbrug af alle ID.3'ere.
Og derfor så besluttede jeg mig for at køre 2 ture, som jeg også havde kørt i den grå, for at have et nogenlunde sammenligningsgrundlag. Det skal siges, at den her bil, den jo altså kører... For det første, så er det jo 20 tommer hjul. Det er jo standard, det den kommer på. Og derfor så må jeg jo formode, at det er de her hjul, bilen har fået sin WLTP-opgivet rækkeviddes udregning på. Men den her bil, den kører altså på vinterhjul, og gudskelov for det er det værd, jeg kører i øjeblikket. Hvorimod den grå, jeg havde, altså i de forrige 2 videoer, den kørte på 18 tommer sommerhjul. Okay, hurtig tur rundt om Ringkøbing Fjord, som man kan se der. Det er et herrens vejr i dag. Det er den 31. december, klokken snart 15. Jeg kan lige nå en tur rundt, fordi hele familien har nogenlunde styr. Vi skal bygge sølvbøger i aften. Lad os se, hvad estimatet siger. Den siger, at jeg ender i Søndervig med 83% state of charge. Det bliver spændende. Og tilbage var det med 69%. Lad os køre. Så er jeg i Søndervig. Jamen, der er et par ting, altså det er selvfølgelig, det må I være. Jeg er ikke meteorolog eller noget, så jeg ved ikke, om det er storm eller hvad det er. Men det er den 31. december. Det har regnet skiftevis. Lige nu der er det godt nok tørt, der ligger lidt vandpytter. Men det blæser. Middelvind på 12 meter i sekundet og vindstød af 19 meter i sekundet. Så er jeg tilbage, og hvis vi lige tager et hurtigt kig, 1 time og 58 siger den, jeg har taget. Jeg har en gennemsnitsfart på 70 km i timen, men forbruget 194 watt-timer per kilometer. Unægteligt et højere forbrug, end jeg havde i den grå, det vender jeg tilbage til i slutningen af videoen her. Men jeg kørte også en anden for kanalen her ret kendt tur. Jeg tog nemlig min Odense Challenge og udførte den i den her bil også. Og det gjorde jeg også på et tidspunkt, hvor jeg regnede med, at jeg ville have motorvejen for mig selv. Men der blev forholdene også alt andet end gunstige på den tur. Det, der er udfordringen ved at måle det her, det er vejret. Det er simpelthen et modbydeligt vejr udenfor. Det regner, og det blæser, og det vil ødelægge mit forbrugstal. Men prøv at høre, jeg skal aflevere bilen på mandag. Jeg har også nogle planer i weekenden, så jeg har ikke længere tid at trække den. Jeg er simpelthen nødt til at lave den her måling nu. Jeg er i gang med at oplade, som du kan se her, jeg lader. Jeg har 61% state of charge, det kan man også se. 62 er den lige sprunget til. Og hvis jeg går ind i navigationsanlægget her, så siger den, at jeg rammer drejebænken med 23. Så det vil sige, at den mener jeg faktisk, at jeg bruger lige knap 40% point på at køre det over. Og det lyder realistisk nok, men nu skal man bare lige huske på, at batteriet i den her bil, det er 79 kWh. Så det er et mildest talt elendigt forbrug. Men nu er du sådan set bare vente til, at jeg har 80%, så jeg kan se, at jeg kommer afsted. Scheisse. Et vejr. Okay, jeg er ved 80%. Det jeg gør nu, det er, at jeg nulstiller mit forbrug. Jeg synes jo faktisk, det er meget relevant at prøve at tjekke, hvordan den her bil den accelererer. Lige nu der har jeg 73% state of charge. Det jeg lige går ind og gør et øjeblik, det er at gå ind i min drive mode, gå ind i sport, og så launcher jeg 3, 2, 1, go! Skal lige have fat på baghjulen. Wow, så kommer den godt nok. Wow. Ja, der var lige lidt hjulspænd omkring noget vand, vil jeg tro. Ja, den er frisk. 0-100, 5,86. 30-130, 694 og 0-130, 8,74. Den er i hvert fald kvik. Så er jeg kommet til drejebænken afkørsel 50 ved Odense. Jeg har kørt lige knap 129 km ifølge Google. Bilen siger 127 nu, men jeg er heller ikke helt fremme endnu, så den er faktisk rimelig præcis. Du kan mærke, hvordan det river i bilen. Det, altså selv med Travel Assist aktiveret, som er et af de absolut bedste assistenssystemer, jeg
kender i hvert fald, jamen så har jeg bare været anspændt. Normalt sidder jeg og lytter til podcast eller lydbøger, når jeg ligger og kører og sådan noget. Det har jeg ikke rigtig kunnet koncentrere mig om, fordi at det har bare handlet om at holde bilen nogenlunde i sporet. Mit forbrug, det er helt hen i hegnet. 27,2, altså 272 watt-timer per kilometer med en gennemsnitshastighed på 114 km i timen. Der har faktisk også været mere trafik, end jeg havde forventet, der ville være på turen. Så har jeg vendt bilen, og nu skal vi tilbage igen. Jeg har jo slået alt det her e-route planlægger fra, altså e-ruteplanlæggeren, og det betyder, at bilen ikke indlægger automatiske ladestop. Jeg får stadigvæk et estimat af, hvor meget strøm jeg har, når jeg kommer frem, og Esbjerg Lufthavn siger den bare, jamen det kan jeg ikke nå. Så jeg skal ind og lade. Ja, nu begynder jeg at lade. Der er rimelig travlt her på det her site. Det oplevede jeg jo faktisk i den grå ID3'er, at så får du ikke fuld skrald. Det gør man på nogle sites. Ja, det er faktisk det, der sker lige nu. Jeg ligger og piker på 97 kW, som man kan se der. Og hvis vi lige går ind i, så skulle den faktisk være i stand til at lade med 169 kW. Jeg kan se her på appen, at der er 10 ladere i brug ud af 16 i øjeblikket. Jeg har stadigvæk ikke strøm nok til at nå Esbjerg Lufthavn. Jeg er på 21% i øjeblikket. Sådan. Nu siger bilen, at jeg rammer Esbjerg Lufthavn med 10% state of charge. Og som man kan se her, den lader stadig. Nu lader den med 146. Der var en bil ved siden af, som nu lige er kørt. Men det her, det er jo 300 kW ladere, så det giver ikke rigtig nogen mening. Så er jeg tilbage ved Esbjerg Lufthavn, og det er jeg med 4% state of charge på batteriet. Og så ser det faktisk også ud til, at jeg kan lade optimalt. Nu håber jeg så, at jeg kan få en lader nogenlunde for mig selv, så jeg kan lade for fuld skrue. Det ser det ud til. Der er ikke ret meget run på her. Det er perfekt. En lille design-ting, som Volkswagen måske skulle overveje, det er ladeklappen. Når det blæser så meget, som det gør nu, så kan jeg bare sidde og høre, hvordan den bare står og banker hele tiden ind mod ladestikket. Når det er hård cooling med vindstød af stormstyrke, så er det ikke optimale forhold at forbrugsteste en elbil under, og det beklager jeg. Det fedeste kunne faktisk være, hvis jeg havde mulighed for at låne både en 59 kWh ID3 og så en GTX Performance Plus igen til forår eller sommer, hvor begge biler kører på sommerhjul og under ens forhold. Prøv for eksempel at tage turen rundt om Ringkøbing Fjord, men også lave en Odense Challenge igen, for at se, hvordan forbrugene egentlig ser ud. Fordi jeg har altså stadigvæk en formodning om, at det forbrug, der er opgivet på den her bil, det har den meget, meget svært ved at nå. Sværere end den 59 kWh udgave, som jeg lånte. Men lad os lige prøve at reflektere lidt på tallene. Da jeg kørte den grå ID3'er rundt om Ringkøbing Fjord, der havde den et forbrug på 160 watt-timer per kilometer på den tur. Den her, den havde et forbrug på 196 watt-timer på den tur, men selvfølgelig også under nogle lidt andre vejrmæssige forhold. Men der var den grå bare noget tættere på WLTP-tallene, end den røde her altså var. Og lad os lige prøve at kigge lidt nærmere på de tal. Det er jo nemlig sådan, at jeg i samarbejde med min hovedsponsor Energi laver en udregning på mange af de biler, jeg kører, hvor jeg kigger på, hvordan jeg med den tidens elpriser vil kunne lade billigst muligt til 100 km kørsel. Og hvis jeg tager udgangspunkt i min køretur rundt om Ringkøbing Fjord i uvejret,
jamen så endte jeg jo med et forbrug, der hed 196 watt-timer per kilometer, altså 19,6 kWh per 100 km. Det vil sige, at bilen forbruger 19,6 kWh på de 100 km. Når jeg skal lade, så skal jeg jo lade lidt mere, fordi der er et ladetab, mens bilen står og lader, så der er en lille smule varme, der forlader batteriet. Det er jo energi, det kommer et eller andet sted fra. Samtidig med det, så er det jo også, at der er nogle systemer, der ligesom står og overvåger opladningen osv. Så jeg plejer at lægge 12% oven i forbruget. Og det betyder så, at jeg egentlig skal bruge 21,73 kWh på at køre de 100 km. Og hvis jeg skal lade 21,73 kWh, det kan jeg gøre på lige omkring 2 timer, så har jeg bare taget udgangspunkt i nytårsnat. Der var priserne rigtig fine, det blæste selvfølgelig også af Pommern til, og der kunne jeg nemt finde et par timer, hvor at prisen er 1,25 kr, inklusiv afgifter, nettariffer, moms, det hele. Så får jeg jo en refusion. Så kort fortalt, så vil jeg kunne lade til 100 km kørsel nytårsnat for 6 kroner og 60 øre, alt inklusiv. Faktisk så var priserne så gode hele den dag, så jeg ville kunne have ladet et batteri helt fra 0 op til 100% for lige under 35 kroner. Hvis du kunne tænke dig den samme ladeaftale, som jeg har, måske også vil have strøm til huset, ligesom jeg har, så tjek det link, jeg har lagt i videobeskrivelsen. Lad os så tage et kig på forbruget på min Odense Challenge, som var mildest talt af HT. Vejret var også af HT, og det skal man selvfølgelig huske. Og lad mig lige nævne, at jeg har altså tjekket dæktryk. Det gør jeg på alle bilerne. Jeg retter det også til, hvis der for eksempel mangler luft osv. På den her tur, der havde jeg et forbrug på næsten 300 watt-timer per kilometer. 298 watt-timer per kilometer. Og hvis det er sådan, jeg regner det igennem med forbrugte procentpoint osv., så passer bordcomputeren spot oven i den her bil. Det gjorde det både på Ringkøbing-turen, og det gjorde det altså også på min Odense Challenge. Så hvis jeg regner det baglæns, så har bilen på min Odense Challenge, hvis jeg havde startet med 100% og hele vejen ned til 0%, kun en rækkevidde på 265 km. Og sjovt nok, hvis jeg tager tallene fra den grå ID3 med et 59 kWh batteri, altså 20 kWh mindre, som altså havde et væsentligt mindre forbrug, naturligvis på 18 sommerhjul, bedre forhold, sommerdæk osv., så svarer det faktisk til, at den røde her faktisk kun har 2 km mere rækkevidde på en fuld opladning på en Odense Challenge. Selvfølgelig under de forskellige forhold. Og så var det jo også anden gang i træk, at jeg ved højsæson ved lynladerne oplevede, at jeg altså ikke får den fulde effekt, når jeg forsøger at lade ved Lillebælt Nord. Men lad os komme til konklusionen. Den her ID3 GTX Performance Plus, er det en bil, jeg kan anbefale? Jamen, jeg har taget udgangspunkt i, hvis jeg stod med mine egne penge og skulle kigge på en bil i ID3-størrelsen, og måske endda sammenholder den mod den grå ID3'er, som jeg havde ugen forinden, som jeg også havde mulighed for at køre i et par uger, så er det altså 80.000 kroner, der skiller de her to biler. 80.000 kroner er nu engang 80.000 kroner. Men hvad er det, du får for dine penge? Fordi det her, det anser jeg mere som en udstyrsvariant, end jeg anser det som en egentlig GTI'er, fordi begge biler kører forholdsvis ens. Ja, du får en adaptiv undervogn i den her bil, du får noget andet styretøj, du får mere performance, men det du primært i min bog får, det er 20-tommer hjul, det er noget andet eksteriør, kofangerne, skørterne osv., som er federe på den her. For også andet interiør, du får de federe sæder, du får head-up display, du får Harman Kardon anlæg. Alle de her ting, det er det, du køber ind på, og det er det, du betaler ekstra for. Du får selvfølgelig også 20 kWh større batteri, som i praksis nok vil give dig noget mere rækkevidde. Jeg var meget, meget begejstret for den grå ID3 59 kWh udgave, og jeg tror, jeg var gået nær i Jyde Banjo og sparet de 80.000 kroner og brugt dem på iskager i stedet for. Jeg håber, du kunne lide den her video. Hvis du kan lide flere videoer med elbiler, så tjek den her video, der ligger lige herover, hvor jeg står med piu pistolfinger. Der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk, at du kan støtte mig med 29 kroner i måneden, at der er masser af spændende links i videobeskrivelsen, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Pas så godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet. Hej!